Nå, hvordan er det gået siden sidst? Det er gået fint. Du føler ikke længere noget til hovedet eller noget hovedpine? På ingen måde. Jamen, er du begyndt at kunne huske noget siden sidst du var her? Nej, slet ikke. Nå, det er også ved at være lang tid siden nu. Det var 3 år siden episoden skete med din bror. Ja, jeg er kommet over det. Det er godt at høre, du er ved at komme oven på tingene igen. Hej Erik, du ved vel, hvorfor jeg ringer? Ja, Peter, men det kan jeg altså ikke forestille sådan her. Jamen, jeg har et ekstra spørgsmål. Okay, så er det også det allersidste spørgsmål. Min bror har blå mærker på halsen. Hvordan er det muligt? Du var jo den eneste, der var til stede, da han døde, så det kan kun have været dig, hvis det var. Det er ikke muligt, uden der er nogen, der har gjort min bror ondt. Peter, realiteten er bare, at din lillebror, han døde af selvmord.